Hej alle sammen. Jeg laver lige en video om mig selv, så I kan lære mig bedre at kende. Jeg hedder Maja Melu Tango Bornebusch, og I undrer jer sikkert over, hvorfor jeg så kalder mig selv Malou i den første video, jeg lavede. Men det er fordi, at rigtigt så vil jeg ikke sige mit rigtige navn, men det besluttede jeg mig så for, at jeg vil gøre alligevel. Det er virkelig hvorfor. Men det gør jeg bare. Jeg er 13 år gammel. Jeg har fødselsdag den 8. maj, så det vil sige, at jeg har fødselsdag i næste måned. Jeg har ikke nogen dyr, men jeg har haft en kat, for den døde for 4-5 år siden eller sådan noget. Hvilken skole jeg går på? Altså rigtigt, så vil jeg ikke afsløre, hvilken skole jeg går på. Men hvad skulle der kunne ske? Jeg går på Gårdhusskolen i Hvidovre. Jeg har en lille søster på 5 år. Hun skal starte i skole her efter sommerferien. Hus eller lejlighed? Jeg bor i lejlighed. Mine forældre er skilt, så jeg bor både i lejlighed med min mor og min far. Interesser? Det er venner, veninder, mode, makeup, klub, biler, motorcykler, sko, tøj, Justin Bieber. Ja. Yndlings-tv-program, det er Gossip Girl og Paradise Hotel. Er det finale i næste uge? Yndlingsfilm, The Last Song og The Notebook. Begge to meget sørgelige film. De er rigtig, rigtig gode. Yndlingssanger, det er Justin Bieber og Pitbull. Yndlingssang. Med Justin Bieber der er det Pray og Boyfriend, og med Pitbull er det Dance Again featuring Jennifer Lopez. Hund eller kat? Jeg vil nok sige kat, jeg kan bedst lide katte, jeg er lidt bange for hunden. Om jeg har en kæreste? Nej, jeg er single. Det har været snart et år, tror jeg, eller sådan noget. Ikke fordi jeg søger nogen kæreste, men ja, det kunne jo være, at jeg fandt drømmeprinsen lige pludselig. Men ham har jeg ikke fundet indtil videre. Jeg troede, jeg havde, men det har jeg ikke. Hvilken mobil jeg har? Jeg har en iPhone. En iPhone 3. Meget spændende. Jeg ved ikke hvorfor. Det skulle med. Og det sidste spørgsmål, det er det sidste, jeg vil sige. Yndlings make-up-mærke, det er Maybelline og Rimmel London. Jeg synes bare, begge to er meget gode mærker. Jeg kunne ikke vælge imellem. Så ja, det var sådan set det. Der er lige noget. Jeg har bestilt tøj her i dag. Så jeg regner med, at det kommer i løbet af næste uge eller næste uge igen. Og så laver jeg lige en haul om, hvad jeg har købt og sådan noget. Men det er kun noget af det, der kommer. Og så kommer resten af det om noget tid. Så og lige en ting til. Hvis der er nogen af jer, der er Justin Bieber fans, så er der Bieber-parade på lørdag den 21. Det vil sige på næste lørdag. Inde i byen. Jeg kan ikke lige huske, hvor det er henne, men det vil jeg lige finde ud af. Så skriver jeg det inde på min blog, eller med beskrivelsesboksen dernede et eller andet sted. Men det er sådan set det, jeg havde for den her gang. Vi ses. Hej hej.